Det er helikopteren, der gør klar til at lette her fra branden ved Diport Mobiler på Vejle Størremark. Helikopterne og rotoren er i gang i halvandet minuts tid. Og jeg tror, det letter lige på et øjeblik, og imens så fortsætter brandfolkene ved at forsøge at slukke branden over i bilforretningen, men det synes jeg er meget, meget svært. Så sætter helikopteren kursen mod nord. Og så fortsætter branden så herover i bilforretningen. Brandfolkene har rullet en stange ud på, i hvert fald over en strækning på mindst cirka 0,5 kilometer over fra Dandivej, for at kunne få vand til slukningsarbejdet herover.